velkommen tilbage til Dansk Game Maker Tutorial. Den her gang er det D2, og i dag vil jeg lære dig, hvordan du laver baner, og hvordan du får tingene til at bevæge sig. Okay, først så skal vi ind i OBJ-spiller, hvis vi gerne vil have ham til at bevæge sig selvfølgelig. Dobbeltklikker ind i ham, så kan vi se, der kommer den her op. Som sidst, da vi skulle have spriten ind. Men nu skal vi have ham til at bevæge sig også, så vi klikker på Add Event. Og det er det, han skal gøre, når der sker et eller andet, så f.eks. når han kommer frem i spillet, eller når man klikker på en knap eller sådan noget. Og i vores tilfælde er det, når man klikker på en knap. Så vi klikker på keyboard her, og klikker på left. Sådan der. Så går vi herover i actions. Så kan vi trække den her, hvor der står move fixed. Og så trækker vi den ind, og så kan vi så vælge, hvor han skal gå hen, i hvilken fart. Og i vores tilfælde er det left, og det vil sige venstre, så det er venstre, vi vælger. En fart er 4. Og relative, det betyder i forhold til, og det vil sige, at hvis vi sætter den til 4, så er sådan, han går 4, så klikker man en gang til, så går han 8, så klikker man en gang til, så går han, hvad nu det hedder, 16 og så videre. Og det vil vi ikke have, så vi skal tage relative her fra. Men det er normalt også, jo, så. Så skal vi OK, og hvis vi tester spillet nu, så vil han gå ud, og så vil han gå til siden, og bare blive ved med at gå til siden, også selvom det slipper tasten. Og så det skal vi jo lige fikse, og det gør vi ved at klikke på Add Event igen, keyboard, og No Key, for den ved jo slet ikke, hvad der skal gøre, hvis man ikke trykker på nogle taster. Den ved kun, hvad der skal ske, hvis man klikker på venstre. Så når man klikker på ingen taster, når man slet ikke klikker på noget, så skal man bare gå ingen steder. Og speed, det kan gøre lige meget, fordi at du kan gå 100 km, og så ingen steder hen, jo, det er sådan. Men det er på en måde 0 km, så det er det samme, lige meget hvad du kan skrive det her. Og så går han stadig 0 km i timen, når han står stille selvfølgelig. OK klikker du, og så skal du bare i gang med at gøre det. Right, ved alt sammen, altså right, og så der, og der. Og så er det bare det samme ved alt det hele. Bum. Og op, det er op, det lyder meget logisk. 4, og ned, eller down står der, det er ned, og så gør sådan der også, og så skulle den gerne kunne gå alle vejene. Og hvis vi lige skal teste det, så kan vi klikke på den der knap der for at lave et room, og så kommer den her ned, så skulle den her bare gerne bare op. Og da billederne er 32x32, så sætter vi dem her til 32x32. 32x32. Fordi altså de her firkanter, de skifter sig, sådan at de passer lige ind med billedet. Så kan vi se, når vi sætter diamant for eksempel. Og så kan vi slå det fra, så kan vi se. Så det passer meget godt sådan der. Så går vi herned, klikker der, og klikker på OB og spiller. Og så finder du ham frem. Så har du ham der. Du kan klikke på der for at slå det her grid fra, eller hvad det hedder. Så kan du så gå ind og teste det. Og det kan vi så godt gøre, og når vi så kommer derind og får testet det, så vil han kunne gå ud af banen, men han bliver ikke ved med at gå, når man klikker. Det kan godt være, det ser ud som om det lagger lidt, men det gør det ikke, altså hakker lagger nok det i her lige nu, men det gør det ikke, når du gør spiller dig selv. Se, nu går han ud af banen, det er ikke meningen. Så det skal vi fikse ved, at først så går vi ind i OBJ'et og spiller, så klikker vi Add Event, Collision. Og collision, det betyder, at han støder sammen med noget. Så klikker vi på OBJ mur. Det er, når han støder sammen med OBJ mur, så skal der ske noget. Og det bliver, at han ikke går nogen steder. Og så skulle det virke. Så kan vi gå ind i room 1, som den hedder lige nu. Du kan gå ind i settings, og så skift navn på det. Room bane 1, kan du kalde den. Og så kan du så bare gå ind tilbage i object her. Og så gå hen hernede og OBJ mur. Og så kan du holde shift ned. Og så kan du så, der kommer noget af det, male med den rundt i kanten her, så han overhovedet ikke kan komme ud. Sådan der. Og så kan han så gå rundt der, og så kan han ikke gå ud. Og vi skal ikke bruge lidt tid på at teste, så. Nå, altså hvis den her popper op, så er det fordi, at du har tegnet uden for banen. Og så spørger den, om den skal slette de ting, som der er uden for banen, så kan du bare klikke ja. For man kan alligevel ikke se de ting der. Så hvis vi tester nu, så virker det fint nok. Det ved jeg. Så det gider jeg ikke lige til at gøre. Du kan så teste, hvis du vil, men vi skal ikke bruge hele tiden på at teste, selvfølgelig. Fordi at YouTube vil kun have, at man
ikke uploader film, der varer mere end 10 minutter. Så jeg skal helst gøre det kortere end 10 minutter. Men vi skal godt gøre sådan, at når der sker noget, når han går ind i spøgelset og diamanten. Så vi tager spøgelset først. Så når han går ind i spøgelset, så skal han hoppe til startpositionen. Og i stedet, han kan også godt restart level, der er den. Restart, restart room. Men hvis han gør det, så kommer alle diamanterne tilbage. Hvis I kan samle diamanter op, så kan han dø. Og så kan han samle dem op igen. Så det vil det gøre smart. Men nu klikker vi. Nej, det gør vi ikke. Vi klikker på Add Event igen, og collision med diamant, den skal vi også ordne. Og så når han går ind i diamanten, så skal han jo få den på point der. Gå herned, og så score, sæt score hedder den her. Den sætter vi derind, og så kan vi vælge, hvor mange point han skal have. Og den her gang skal vi sætte relativt til. Fordi hvis det ikke sætter til, så får han 100, når han går ind i en. Så når han går ind i en ny, så har han stadigvæk kun 100, og så er der bare 100 hele tiden. Og hvis vi sætter relativt til, så når han går ind, så får han 100, og så næste gang 200. Prøv at se. 300, 400, 500 og så videre. Så sæt den til 100 og så relativt. Du kan også godt sætte den til flere point. Det må du sætte på stedet. Men nok om det. Så har vi den. Og nu er det sådan, at hvis vi ikke sætter diamanten til at forsvinde bagefter, så kan han bare gå ind i den, og så vil der bare, så vil diamanten ikke blive væk, og så kan han bare stå på diamanten og få flere millioner point på den måde. Så derfor skal vi få diamanten til at forsvinde. Det gør vi ved at gå herind, og så finder den her, der hedder Destroy Instance. Og så tager vi den ind, og så skal vi klikke på Other, og det vil sige, at den ødelægger den anden ting. Det vil sige, at den ikke ødelægger. For eksempel, prøv at se, hvis nu den stod på Self, så ville det være spilleren, der ville forsvinde. Men det skal være det, han går ind i, der skal forsvinde, og så det er derfor, vi skal sætte den på Other. Godt. Og så tror jeg, vi har det hele. Så kan man bare gå ind i banen her, ind i roomet, og begynde at lave en bane. Og det er med at holde shift ned her, og så kan man bare tegne rundt her. Sådan der. Og så ja, så kan man jo bare begynde at tegne helt vildt. På en kreativ måde helst. Det kan jo selvfølgelig bestemme, om du vil tegne totalt tjusket eller kreativt. Nogle gange så tegner jeg sådan lidt tjusket, men det er også sådan for, at det skal sige sådan lidt, ja, rigtig ud, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Men nu er det lidt kreativt. Sådan der. Og så kan du sætte diamanter ind. Diamant. Bare lidt. Jeg sætter dem bare lidt tilfældigt. Bare sådan. Og hvis nu du kommer til at ramme en af murene, så forsvinder den. Så kan du bare slette diamanten, og så sætte en mur på. Og så går du tilbage til diamanten. Nu har han en masse diamanter. Så kan du sætte spøgelset ind. Og nu skal du lige huske, at vi ikke har gjort selv. Spøgelser til at kunne gøre noget nu, men det er der faktisk ikke heller ikke så meget tid til mere. Så jeg håber, at du ser den næste tutorial, og den slætter igen her. Men jeg håber, du ser den næste tutorial, og så skal du lære mere om, hvordan du får spøgelser til at bevæge sig, og hvordan du dør, når du går ind i dem og sådan noget. Så jeg siger tak, for at du så den næste tutorial, og jeg håber, du ser den næste.